Garu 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 garu. Ya. 50. Ja, her er der tre friske urter. Jeg ved ikke helt, hvor meget vi kommer i det, men vi spiller meget Angry Birds Go. Og vi har lavet vores eget team eller hold. Og I må gerne tilføje jer, hvis I har lyst, så kan køre I sammen med os. Det må man gerne. Men det viser jeg lige nu. Jeg går ind på planeten her. Man skal først lige lukke den op. Det gør jeg ved at spille single player. I må meget gerne komme med os. Ja, så vi kan få nogle point til vores hold. Vi vil gerne være de bedste, og der er lang vej. Sådan, vi er omkring de fem bedste. Sådan her ser vores hold ud lige nu. Tristan, han har hævet flest ned. Det er nok, fordi han spiller meget. Ja. Og jeg har lidt mindre. Og Tobi har hævet lidt mindre. Tobi er faktisk lige henne på dig. Han kommer lige pludselig. Heroppe, der kan man vælge, op i toppen, der man kan vælge, om at man kører sammen med vores biler. Det er sådan lidt, man skal lige prøve at forstå det, men vi kører ikke på samme tid, men jeg kører et løb, hvor at Tristans bil er med, og Tobias' bil er med. Så hvis de opdaterer deres biler, så er de hurtige. Så er det computeren, der styrer deres biler. Så er de hurtige sammen med mig. Og så får de også point til deres konto. Så når vi sidder og kører hver især, så bliver vi ved med at give hinanden point. Vi skal op på 700 hver, sådan her. Så det jeg gør nu, når de andre sidder også og kører, det er, nu trykker jeg på hernede i højre hjørne. Og så prøver jeg at køre løb. Ja, vi kan så kigger den ud på internettet efter nogle andre. I hele verden. Ja. Som også har kørt den her bane. De kører ikke banen lige nu, men de har sikkert lige kørt den. Og så passer det sammen med. Åh, det kan gå vildt hurtigt. Og der kan bare køre 699. Her der er det omvendt. Her der, det man kan se på skærmen her, det er, at Tristans bil, den har 650 kubik. Og min, den er 630, og Tobias, det er 661, så Tristan og Tobias har bedre biler end mig på det niveau, vi skal køre på her. Jeg kan ikke vælge, hvad for en bane det er, vi kører. Jeg kan ikke vælge, hvad for en bane det er, vi kører eller flyver, for man kan også flyve. Og køre mega hurtigt. Ja, men jeg kan se, der er stor sandsynlighed for, at vi får røvfuld, fordi at dem, vi skal køre mod, de har sindssygt gode biler i forhold til os. Så Tobias, du har... Så jeg trykker videre og håber på, at vores hold vinder. Her der kan jeg gå ind og opgradere bilen, og jeg har først lige fået flyveren, så min bil den er meget dårlig. Det er derfor, at det bliver svært at køre mod dem her. Der kan vi køre det der, vi kørte sidst, mig og Tristan, for at få nogle guldmønter, så vi kan opgradere vores biler. Men nu siger jeg go, så prøver jeg at kigge. Jeg synes, det er rigtig godt lavet. Jeg synes, det er skægt at køre det her. Hvis jeg har lyst til at få en ekstra turbo, så trykker jeg lige se reklame, og det gør vi faktisk lidt meget. Fordi vi vil gerne have de der ekstra ting, så vi kan vinde over de andre. Så bliver man lige nødt til at se en lille reklame. Det er smart. Og lidt kedeligt at se på reklamer, men sådan er det. Den er der nok lige om lidt. 13 sekunder. Tobias, det er Clash of Clans, eller hvad? Lige sådan en anden tid. Det er nok samme univers, ser det ud. Nå, nu er jeg klar til. Så kan du også få bedre til bilerne. Ja, jeg kan, men det gør jeg ikke nu. Jeg har set det der film. Nu flyver jeg bare. 2, 1, nu. Så må vi se, om vi får en røvfuld. Det er der kører Tobias og Tristan, og der kører de andre. Deres biler, ikke? Så jeg håber, at de andre får lavet nogle fejl. Vi fører her. Oppe i højre hjørne, der kan man se, lige nu fører vi, og der fører lige. Med placeringer. Hvordan vi ligger. Og der er bare Tristan helt ude og roer rundt. Ja. Lige nu sidder drengene og spiller det samme. Altså ikke samme bane, men de sidder og spiller nogle andre baner, hvor min bil så er med. Bane, jeg spiller ikke samme bane. Men vi spiller bare ikke sammen. Nå, Tristan, men ja, det er det. Vi spiller ikke sammen. Men nu kan vi så også åbne dem her i multiplayer. Så når mig og Tristan og Tobias vil spille sammen, så kan vi spille de her baner. Og der må jeg sige, at de der stuntbaner, der kommer, de er så fede. Der kører bilerne super hurtigt. Det er lidt ligesom Formel 1-biler eller et eller andet. Jeg er den eneste, der er stumpet. Jeg tror, vi tabte rimelig stort vores hold. Ej, far, seriøst. Jeg vinder. Godt. Så er der, fordi at vores biler er jo bedre på nogle af de andre ting, vi har kørt meget. Men det her har vi ikke kørt så meget. Vi har bare været gode. Vi har ikke fløjet så meget, så derfor tabte vi den her. Jeg har fløjet meget. Jeg har trænet mig til at fløje. Jeg har fløjet gennem mig. Jeg kom nummer 1, og jeg kunne også blive vandt. Nej, vi kom 1, 2 og 3. Så herovre på Tobis,
der kom vi, nu vender det sikkert spejlet, ja. Der vandt vi. Der kom vi nummer 1, 2 og 3. Så. Men vi hedder LTTRT, hvis I vil søge efter os. Det gør I bare. Så tager vi en tur mere. Hvad siger der er 5 minutter. Det er fint. Her der er vi lidt mere lige. Eller, og der du har, Tobias, du har kun 60 kubik på den der. Hvad er det? Det er den allerførste bane, vi har kørt. Jeg synes bare, du havde... Jeg har lige så meget som jer. Nå, men det er fordi, du vælger at køre med en anden bil, måske. Ja, det gør du har valgt at tage den anden bil. Og den skal du selvfølgelig opgradere, så det passer sammen. Nej, den er lige chillet. Ja. Men her på rådet, så er det, at jeg kører 401, og det er den samme bil som dig. Så er 4 og kører 401. Ja, det er lidt mystisk. Måske hvorfor har den taget den anden bil for dig? Nå, vi siger go. Det ser fint ud. Så her der kan vi måske være heldige at vinde. Jeg gider ikke at tage en ekstra turbo. Hvad spiller du mod? Jeg kan ikke helt at bruge turboerne før. Det var da åndssvigt. Jeg tror, vi spiller mod det samme far. 3, 2. Vi spiller mod samme far. Jeg spiller også mod dem der. Tror du det var? Jamen, de spiller ikke sammen. Nej, jeg spiller også mod dem der, Toppe. Nå, jeg skal også spille mod dem der nu, far. Det er samme hold? Ja. Angry Black? Ja. Hvad hedder det? Lige nu så fører vores hold på den her bane. Det kan vi godt lide. Andrew? Ja, jeg gør det ikke. Åh, oh, det var ikke godt. Nu kom der en op på hold. Ja, jeg tager lige en turbo mere. Den er det ikke ved. Kom så, han må ikke tage nogen. Åh, ja! Turbo! Sådan. Nummer 1. Bare prøv at se på min, jeg får også mod. Ja. Godt far, du skal sådan der. Tristan blev nummer 3. Vi vandt den her. Hvem har jeg på? Nummer 6, men det er også fordi, den valgte den der dårlige bil for dig. Men jeg vil lige vise lidt mere rundt i single player delen. Nej! Tristan, du overhaler mig. Så nu kommer jeg nummer 3. Når man går ind i single player, det er den her, der er her i midten. Når man går ind her, så kan man jo vælge de her baner. Og der er, lige nu har vi fløj. Før der fløj, ja, det var den her. Og det her det er den første bane, det var den, jeg lige har kørt. Hvor der er nogle flere indenunder, ikke? Jeg tror, der er 2 eller 3 baner under hver. Lige nu, så prøver jeg at opgradere den her. Og der gælder det om, for det er en bane, hvor man tit lander, så det gælder om at have en stærk bil her. Hvis man ikke har en stærkere bil. Hvis man ikke har det, så hver gang du lander på en bakke eller andet, så smadrer du fuldstændig. Nu kan jeg prøve at vise. Det gælder om at slå den her fugl her. Når man så har gjort det, så får man ham i træet. Jeg har lavet en virkelig dårlig start der, det må jeg nok sige. Og han smider sådan nogle kasser efter ham, og det er skidetærende, fordi min bil er ikke hurtig. Så han kommer og overhælder mig. Så jeg skal opgradere den her bil noget mere. Prøv at se. Og så smider han de der kasser. Det er vand for store. Simpelthen irriterende. Det er skidesvært, altså når han rammer en, især fordi bilen den går mere og mere i smadret. Men jeg har ikke vundet over ham endnu. Det håber jeg, at jeg gør inden længe. Skal jeg bare over det? Se, hvad er det rigtigt, at han gør det der? Nej, jeg har 750. Nej, 55. Jeg laver lige sådan en der. Kom nu. Han når at fange mig. Kom så. Du når at gå i stykker med ham. Ja, jeg går i stykker her. Nej. Se, så det der, det er noget lort, hvis man går i stykker lige før mål, så kommer han. Hvor irriterende. Ligesom jeg gjorde med far. Jeg gjorde det altid med far. Så jeg skal have opgraderet den bil der. Har du blivet mod en anden? Ja, men den går ud af det, ikke? Ja, men vi kan lave det. Vi kan lige prøve en gang. Af en eller anden mærkelig grund, så når mig og Tobias, vi skal spille mod hinanden, så hopper den tit ud. Fordi Tobias gerne laver det. Og nu gik den over på, at jeg skulle køre igen. Vi går lige bagefter det her. Du kan være med en lille chili-chips. Jeg klarer mig jo. Sådan. Jeg klarer mig, hvis det er ham. Hvor er den turbo der? Nej. Jeg skal bruge den rigtigt. På det rigtige sted. Han bliver ved med at kaste i det her. Det er da jo sindssygt. Og han kan det engang. Og skal han med. Er vi svære lige tip der? Mm. Jeg har taget lidt for mange. Far, du skal prøve. Prøv lige der på loading, hvor man hopper op. Far. Jeg prøver. Nu skal jeg bare ikke ligge lige bag ved ham, så går det i smadret.
Det er jo sindssygt, at han kan smide så mange, mand. Ej. Nej, jeg håbede lige, at jeg kunne, mand. Kan du? Ja! Endelig! Det kan godt være, at jeg brugte nogle games på det, men det er mig. Det var også på tide, jeg fik ham, mand. Hvis man er på Facebook, så kan man sende invitationer til hinanden og sådan. Så der er jeg fik ham. Så fik jeg ham med de tre hoveder. Ja, ja. Ja, ja, Tristan. Du er simpelthen så god her nu. Jeg tror, at det var herfra nu. Nu er der gået 10 minutter. Vi skal nok vise nogle flere film, hvor vi spiller noget multiplayer, spiller mod hinanden. Det er også sjovt. Eller nogle andre ting. Jeg tænker, at vi laver en playerliste, der hedder Angry Birds Go, hvor vi lægger nogle forskellige videoer ind. Så må vi se, hvordan det går. God dag til jer. Hej, hej. Hvis I har lyst til at like vores videoer, så gør det lige. Fordi vi vil rigtig gerne lave mange flere videoer. Og så er det jo fedt at se, hvor mange der følger os og gider at være med. Ja, ikke? Så masser af videoer herfra, både for Laura og Tobi og Tristan.